Nej, du er. Så gør det så. Nej! Ja. Nej! Jo. Nej! Sådan er det bare. Nej! Jo. Nej! Jo, så bliver det nødt til at være. Hold din kæft! Jo, altså. Peter, det her, det kan ikke fungere, vel? Altså, jeg tror, vi skal... Nej, Peter, vi kan bare ikke være sammen. Det dur bare ikke. Jeg tror, vi skal have det. Nej, Jo! nej, Jo! nej. Jeg tror, vi skal have det. Nej, Peter. Det bliver bare ikke os. Jeg kan se. Jeg troede, vi skulle have det. Jeg troede, vi skulle have det. Jeg troede, vi skulle have børn.